navn, det er Michelle. Mit navn er Pi, og vi er to af de tre founders i virksomheden ArtCat. Vi er en tech-virksomhed, der laver digital kulturformidling i forskellige formater, målrettet uddannelsessektoren og turistsektoren. Vores løsning, det er en digital platform, der fungerer som et inspirationskatalog for turisterne. Og det her inspirationskatalog, det kan indeholde 360-graders videoer, podcast, augmented reality, alt sammen noget, der understøtter turistens oplevelse digitalt. Det vil sige, at vi støtter turisten både før, under og efter deres besøg i landet. Og på den måde er vi også med til at stimulere ikke blot turisten og sikre dem den bedste oplevelse, men i høj grad sikre destinationen Danmark og de parter i økosystemet i turistbranchen den bedste oplevelse. Vi søger samarbejdspartner inden for kulturbranchen, inden for hoteller og inden for transportbranchen. Så hvis du er et museum, der ønsker at få flere turister til dig og en større opmærksomhed, visuel opmærksomhed omkring dig, så ræk ud til os. Det kan også være, at du er et hotel, der ønsker at give en bedre oplevelse og ønsker at kunne tilbyde det her digitale lag til dine gæster, så ræk også ud efter os. For sammen, der kan vi gøre Danmark til verdens bedste turistdestination.